Jeg ved, det er 2 klubber, som er et step op. Men jeg tror, jeg er så meget jeg vil sige, perfektionistisk i at tage den allerbedste beslutning. At jeg går og vender mange ting i mit hoved. Let's go. Man får så meget at vide af andre mennesker, og man prøver at lægge det væk, men det er der alligevel. Og ja, jeg har fået så mange forskellige ting at vide om Brøndby. Er det rigtige eller forkerte? Og omvendt med Brentford også. Så skal vi mødes med Rasmus Ankersen og Thomas Frank om en halv time. Ja. Jeg synes, det er vigtigt, at vi får nogle gode snak der. Hvad forventer du selv at møde? Jeg har i hvert fald nogle spørgsmål, jeg skal have svar på. Jeg vil se, at de virkelig gerne vil have mig. Lidt a la Brøndby. At hvis de kommer med noget, at de virkelig gerne vil have mig, og virkelig måske skubber andet til side for at få mig, som jeg føler lidt Brøndby har gjort. Og det er Rasmus. Det er Anthony. Ja, hej. Nå, okay. Det lyder da godt. Kom han også? Okay. Det er spændende. Super, men vi ses lige om lidt så, når vi kommer. Tak, hej. Der kommer cheftræner også. Nå. Ja. Og så ham, der ejer klubben. Ham der Matthew der. Matthew. Ja. Fedt. Ja, det bliver meget spændende. Så de har hele holdet med? Ja. Hvordan er det? Velkommen. Tak for det. Hej. Goddag. Hej. Hej. Det er godt med at komme over. Det er let nok fra København. Ja, det er det. Ja, det var fint. Det er godt. Kort tur. Ja. What's that? Where we sitting? Vi spiser her nu? Nå, okay. Jeg tror, vi skulle... Ja. Skal se, hvor klog... Ej. Ja. Det er lige det, jeg frygter. Ja, der var mange indtryk. Og ja, nye mennesker, man skal møde, og man skal lige læse dem. Og om det bare er, at de prøver at overtale en, og hvor meget af det er virkeligt. We saw on our model that you get on the end of loads and loads of chances. The level of your team since Christmas, it just went up and up, like amazingly. Really a huge jump. Well, okay, guys, welcome to Brentford. Thank you. Good to have you here. I guess tonight will just be informal. Just if you have any questions, then ask. Enjoy the dinner tonight, and yeah, welcome. De er gode til at snakke deres forretning op i hvert fald, og det er noget, nu er det første gang, jeg har været i sådan en her situation, og jeg kan virkelig mærke, at det professionelle i den her branche, forretningsmænd er virkelig gode til at snakke deres produkt op, og snakke deres egen klub og forretning til at være den perfekte mulighed for en. Det var nok også derfor, jeg har haft lidt svært ved at beslutte mig, og har gjort mig mange overvejelser. All right. Thanks, guys. Good, thank you. Super. I'll say goodbye. I'm going back to North London. Nice to meet you. Nice to meet you. De kommer her kun for at snakke med mig, og de ikke engang er sikre på at have mig, langt fra sikre. Og de bruger så mange ressourcer på at snakke med en og omkring, hvordan man spiller og hvilken rolle man vil få og sådan noget. Det vidner jo om, at de rigtig gerne vil have mig. Hallo. Hej. Hej. Du er ikke gået i seng endnu?
jeg er her på hotellet nu. Vi har lige blevet færdige med at snakke med Thomas Frank og Rasmus Sankersen og træneren og ejeren af klubben. Ja, hvad har I snakket om så? Vi snakker bare om, ja, hvad for en klub det er, og hvad de gerne vil blive, og hvad de gerne vil opnå. Og de vil selvfølgelig gerne i Premier League. Så du er fortrykningsfuld? Ja. Jeg synes slet, det er svært. Ja. Men de vil godt have dig? Ja. Ja, også at de kommer med alle sammen her til det her møde. Det var faktisk kun Rasmus og Thomas, der skulle have været med til det her møde. Men så kom cheftræneren også og ejeren. Ja. Så det betyder også, at de gerne vil have mig. Ja. Hej. Niels. Det gør jeg. Niels. Hej. Hej. Jeg synes fandme, det er svært. Jeg synes, det er svært. De kommer virkelig også med mange gode ting til, at jeg kan udvikle mig i Brøndby, og der er virkelig mange, der støtter mig der. Og jeg vil få en vigtig rolle i deres projekt. Og sportsdirektøren og alle os fans har skrevet til mig, at de virkelig gerne vil have mig. Men nu, når jeg lige har snakket med Brentford, så er det nok det, der ligger mest. Jeg synes, det er svært. Du kan lige se her. Og det her, det er rigtig mange penge, man kan tjene. Der er fordele og ulemper ved alle. Det må vi snakke her. Rejser du det her nu? Det kommer ind på, hvad vi beslutter også. Men lad os se på forholdene så. Ja. Godmorgen, de her. Morgen. Har vi sovet godt? Fint. Tak. Vi plejer at sige design for hard work, not for comfort. Og se faciliteterne og mærke trænerne og alle omkring virkelig gerne vil have mig. Det er noget af det, jeg også vægter rigtig højt. Ask any questions throughout. I'll just talk a little bit about what we do from our performance side. We never lower our standards from a performance team. So if a player doesn't want to work hard today, we never drop our levels. We want to keep pushing every single day. I know you've got your training style and your training method, which is probably successful in your own way, but we might be able to give you one or two more things to your locker on that point. What area would you work on? Speed. Yeah. Speed over big distance, short distance? Both. Yeah. Thank you, Chris. Thank you, Brad. Skal vi køre til stadion? Ja. God bane, mand. Lige af kunstgræs. Ja. Farum Park. Så før jeg flyttede til London, så hver gang, når jeg fløj ind over, så tænkte jeg, hvad er det for et stadion, det her? Hvad er det for en klub, der er her? Ikke? Der er en ting, jeg ikke er tilfreds med her. Kan du se det? Kan du se, der er forskellige nationale lande, der støtter Brentford fans rundt omkring i verden. Men det danske flag der, okay, se hvad for et logo der er der på. Brøndby. Ja. Jeg har sagt, det skal rives ned til det her. Så jeg får også lidt af Brøndby, hvis jeg skifter hertil. Ja. Alligevel. Modstanderne, de hader os på det her. Du ved, når vi spiller på de store stadioner, så er der fantastiske faciliteter og sådan noget, så det er sådan lidt downwood det her. Ja, det er meget engelsk. Ja. How are you? You alright? You good? Anthony. Hi guys. Baz, how are you? Emiliano, you well? Right, have a seat guys. Andy is our chief scout. You don't know him, but he knows you very well. Yeah, we've watched probably 20 games he's played. Six different scouts have watched the games, so we've got reports from different people on different games. One of your actual best attributes is seeing opportunities in the box and getting into good goal scoring positions.
In the Championship, a lot of teams sit quite deep against us, particularly here. So it's important that you can receive the ball in tight areas. Your technique under pressure is good because you're going to be in very tight areas. We need you to be able to find the space, but be able to deal with the ball. It's good that you've got a good instinct. Scoring all types of goals, really, isn't it? We're looking for a number 10, not just to be outside the box. They need to be inside the box, creating chances and scoring goals. So we've identified an area of improvement. Obviously, you like to get into good goal-scoring positions. It's just about being more consistent with hitting the target. We think you can score a lot more goals with the positions you get into. How do you reckon that you guys can make him a better player? We'll spend the time with him to do that. I think you've seen little snippets of where he gets on the ball on the half turn, he can see a pass. We'll work with him every day. Analysis is a big part of our game. But how important am I in the squad? How important are you? Well, at the moment, not that important. January, you will be. You know, we will be looking ahead for you to come in January and to hit the ground running, so to speak. And no one can predict where we are, but we're hoping that we're going to be a top 6 team by then, and you can come in and help us push towards the end of the season. Okay. Cheers, brothers. Cheers, mate. See you later. Det skal være klart for mig. Det er nok det, jeg søger, at det skal være klart for mig, at det skal være den her klub. Og jeg ved ikke, om jeg er måske lidt, hvad kan man sige, lidt paranoid med, at nogle gange er jeg også bange for, at de bare siger et eller andet, for at man skal vælge dem. Men kan du se dig selv i spillestilen? Jamen, jeg skulle lige sige, at spillestilen, det er også noget af det, jeg vægter meget højt. At det skal passe meget godt, og det synes jeg, det passer rigtig godt. Ja. Jeg tænkte, vi kører for lidt at spise. Ja. Lidt længere ind i byen. Hvornår er det, vi flyver? Det er klokken 4. Ja, god tur. Mand. Jamen, jeg hader at tage en beslutning som der. Men sådan er liv. Ja. De her forhandlinger er sådan. Og nu skal du ikke begynde at sige... Jamen, jeg tænker jo meget kortsigtet. Jeg har kamp på mandag, og jeg skal spille mod Brøndby. Glem det der. Du skal tænke på det her øjeblik nu, på din fremtid. Hvis du ikke vil, så tager vi flyver nu. Vi kører til lufthavn, tager flyveren. Og alle vores ting er i det der. Men det kan godt være, at vi spiller en chance, som jeg synes er virkelig, virkelig god. Jeg vil bare ikke sidde i en situation, hvor jeg er i gang med at skrive under og tænke, er det rigtige det her, mens jeg skriver under? Men det kommer du ikke til. Og det her, der er uden lejlighed, uden billet, uden bonus. Jeg vil bare ikke risikere, at der er noget, jeg har overset. Og lige nu, der kan jeg fandme ikke fokusere ordentligt, mand. Forstår du, hvad jeg mener? Okay, jeg har en anden forslag. Vi siger til Rasmus, at vi skal sove her. Jeg vil gerne have snakket med, lige præcis, jeg vil gerne have snakket med nogle mennesker, med min far og med Cornelia. Ja. Vi kan sige til Rasmus, vi kan ikke træffe en beslutning nu. Vi bliver her i London og kommer til beslutningen i morgen. Så vi bliver her? Hvis du er med på det. Ja. Men så har vi tiden til at sidde, du har tid til at tænke over, du har tid til at bruge mig nu, så meget som du kan. Og jeg vil sige, Emilian, du skal vide en ting, jeg er med på det værste. Hvis du siger nej, så siger vi nej. Jeg skal nok arbejde lige så hårdt, som jeg arbejder hele tiden. Ja, lad os sige det. Så det gør. Okay, her kommer vores forslag. Vi bliver i London i aften. Ja. Det er nu eller aldrig, ikke? Jeg skal tage en beslutning. Det har været hektisk. Det har været nogle hårde måneder og dage uden søvn, og mit hoved er ved at eksplodere. Min far har ikke noget arbejde og har også brug for penge. På et tidspunkt bliver jeg også nødt til at hente lidt ind, også for at kunne forsørge ham. Det her er hovedkontrakten, hvor det står dine forpligtelser. Welcome to the club. Thank you. Very delighted you've joined us today.
Jeg ved, det er 2 klubber, som er et step op. Men jeg tror, jeg er så meget jeg vil sige, perfektionistisk i at tage den allerbedste beslutning. At jeg går og vender mange ting i mit hoved. Værsgo. Man får så meget at vide af andre mennesker, og man prøver at lægge det væk, men det er der alligevel. Og ja, jeg har fået så mange forskellige ting at vide om Brøndby. Er det rigtige eller forkerte? Og omvendt med Brentford også. Så skal vi mødes med Rasmus Ankersen og Thomas Frank om en halv time. Ja. Jeg synes, det er vigtigt, at vi får nogle gode snak der. Hvad forventer du selv at møde? Jeg har i hvert fald nogle spørgsmål, jeg skal have svar på. Jeg vil se, at de virkelig gerne vil have mig. Lidt a la Brøndby. At hvis de kommer med noget, at de virkelig gerne vil have mig, og virkelig måske skubber andet til side for at få mig, som jeg føler lidt Brøndby har gjort. Og det er Rasmus. Det er Anthony. Ja, hej. Nå, okay. Det lyder da godt. Kom han også? Okay. Det er spændende. Super, men vi ses lige om lidt så, når vi kommer. Tak, hej. Der kommer cheftræner også. Nå. Ja. Og så ham der ejer klubben. Ham der Matthew der. Matthew. Ja. Fedt. Ja, det bliver meget spændende. Så de har hele holdet med? Ja. Hvordan er det? Velkommen. Tak for det. Hej. Goddag. Det er Matthew. Hej. Hej. Det er godt med at komme over. Det er let nok fra København. Ja, det er det var fint. Det er godt. Kort tur. Ja. What's that? Vi spiser her, nå? Nå, okay. Jeg tror, vi skulle... Ja. Skal se, hvor klog... Ej. Ja. Det er lige det, jeg prøver. Ja, der var mange indtryk. Og ja, nye mennesker, man skal møde, og man skal lige læse dem. Og om det er bare, at de prøver at overtale en, og hvor meget af det er virkeligt. We saw on our model that you get on the end of loads and loads of chances. The level of your team since Christmas, it just went sparking up like amazingly. Really a huge jump. Well, okay, guys, welcome to Brentford. Thank you. Good to have you here. And I guess tonight will just be informal. Just if you have any questions, then ask. Enjoy the dinner tonight, and yeah, welcome. De er gode til at snakke deres forretning op i hvert fald. Og det er noget, nu er det første gang, jeg har været i sådan en her situation. Og jeg kan virkelig mærke, at det professionelle i den her branche, forretningsmænd, er virkelig gode til at snakke deres produkt op. Og snakke deres egen klub og forretning til at være den perfekte mulighed for en. Det var nok også derfor, jeg har haft lidt svært ved at beslutte mig og har gjort mig mange overvejelser. Alright, thanks guys. Good, thank you. Super. I'll say goodbye. I'm going back to North London. Nice to meet you. Nice to meet you. De kommer her kun for at snakke med mig, og de ikke engang er sikre på at have mig, langt fra sikre. Og de... Your right knee, it takes only about 2.5 minutes, okay? Table might move. Det her er hovedkontrakten, hvor det står dine forpligtelser og din ret, din løn, længden af kontrakten. Og det her ting, du ikke må for eksempel. Det må jeg ikke. Du må ikke tage doping, du må ikke gamble.
Du må ikke lave kriminalitet. Du må ikke lave noget, der skader klubbens image. Så får du 30 ekstra om måneden, som udgår nogle billetter til din far. Du skal lige filme det der, hvis I rykker op, det der Premier League bonus. Let me explain. Do you want Phil to explain it? Yes, please. Yeah. Okay, so Where in the contract says that he can get this? He said well, to- you just sign that. Like, you'll sign this document as well. Oh, okay, okay. Så er herovre. Is there any more? Yes. Ligesom at være til autografskrivning nede i Farm Byto. Tillykke. Tak, held og lykke. Welcome to Brentford. Tak. If we can sit down in these seats here. Oh, I don't want to sit on the bench. Yeah, well, this is one time. Jeg har fået et rigtig godt indtryk. Jeg føler lidt, det er en familie, som man kommer til her. Det er folk, som virkelig gerne vil udvikle en hele tiden. Man kan bare mærke, at de allerede bare ønsker at gøre en bedre nu, og det er lige sådan, jeg gerne vil have det. So, Emiliano, it's been confirmed you're now a Brentford player. What's your reaction to that? Yeah, I'm very happy about it. It's been a long journey, you can say that. And I'm very excited to come here in January. I want to play fast football around the feet and on the ground, so I'm looking forward to it. Det har været rigtig positivt hele vejen, og derfor er det den rød-hvide trøje, jeg tager overhovedet næste sæson. Nummer 10, eller hvad? Man kan have en sportsdirektør, som rigtig gerne vil have en. Og hvis træneren han ikke ved, hvem jeg er, og ikke har set mig spille før, så er det ikke Brentford. The Bees. Og det var også nogle af de ting, jeg ville have afklaret, inden jeg kom over. I'm a bee now. Emiliano, this is Cliff, the chairman of Brentford. Hi, welcome to the club. Thank you. Very delighted you've joined us today. Thank you. Det er jo en utrolig lettelse, og nu kan jeg fokusere endelig på at bare spille fodbold. Og nu har jeg et halvt år, og så kan jeg fokusere på det her halve år. Og så forberede mig til at flytte til udlandet, til London. Og jeg føler, at det her er det bedste valg for mig. Jeg skal nok komme til at slå igennem her.